avancerede finnerne til den førsteplads, som de var store favoritter til fra starten. Men nordmændene bed godt fra sig. Det er det 3.000 meter forhindringsløb, der nærmer sig afslutningen. 20 meter foran disse løbere er nordmanden Are Nakim helt suveræn, men her er det danskeren Peder Troldborg forrest og finnen Jørgen Salo, der kæmper om andenpladsen. Nakim kan de ikke røre, men Troldborg spurter fra finnen. Det er danskeren her med pandebåndet. Han haler ind på nordmanden. Og i mål er han kun knap 3 sekunder efter nordmanden. Flot dansk andenplads og 4 point hjemme. Men generelt var der ikke så stor grund til jubel over de danske præstationer i dag, som der var i går.